alle sammen, og velkommen til endnu en video på kanal. Og i dag, der er det simpelthen endnu en episode af Lucky Block Challenge. Og vi spiller simpelthen inde på endnu et map her. Og det er det rimelig kæmpe, eller rimelig sindssygt map, vil jeg selv sige. Så det glæder mig da bare til at komme i gang med. Men i dag har vi Lucky Block Video Games og Lucky Block Fortuna. For der var der rigtig mange af jer, der skrev i sidste video, at jeg skulle spille med dem. Så det gør vi. Okay, men vi skal trykke på den her knap. Eller det er bare en del af mappet. Vi skal ikke rigtig spille noget map. Det er bare lige... Vent. Den sagde noget før. Jeg trykker på den før. Så sagde den bare, velkommen til templet af Ethana, eller hvad det hedder. Men prøv lige at se der. Det er et grande tempel. What? Prøv lige at overveje det. Det er noget af tempel. Det er noget af tempel. Der, hvis jeg har set et tempel før, så er det her det største, jeg nogensinde har set. Er der helt sindssygt, det er et grande tempel. Men det, synes jeg, er et rigtig godt sted at starte med vores Lucky Blocks på. Yes, er det ikke lidt højt? Jeg føler, det er lidt højt. Den er på... Ja, det var ikke meget, den var på. Det kan godt være, det er mig. Den er bare høj for mig. Okay, men i hvert fald, så lad os egentlig bare begynde med den første Lucky Block. Bam! Ja. Ja, nå. Bam! Sådan. Så er der gear. Jane. Okay, men jeg skal se, er den på Peaceful? Den er på Easy godt. Sådan, så der er Castborn mobs. Fordi det var nok noget med, at... ja, hvis den var på Peaceful, så... det ville være godt for det her sted, fordi jeg tror, det er meget mørkt. Det her sted. Nu har jeg sådan noget lys noget på, sådan, så det er altid lyst. Eller jeg har så night vision. Når jeg har så night vision i uendelig tid, ja. Så det er også derfor. Men jeg har også sådan, jeg plejer også at have sådan noget lys noget på, sådan, så det er altid lyst. Jo, tak da. Jo, tusind tak da. Okay. Okay, ved du hvad, nu I siger altid, at jeg skal lave mine blocks bedre, eller min lucky blocks bedre, ikke? Nu gør vi det. Kan vi gøre sådan her? 100. Yes. Okay, er I klar? Hur. En bu. 0,1% draw speed. Over hvad? Jo tak da. Jo tak. Og så tager vi sgu også lige en video games lucky block. Og totalt pimper den op. Bam. 32. Den kan sgu også godt lige blive rimelig lucky. Ja, det er satan ikke lucky. Det er satan ikke lucky. Der er en ting derop. Kan jeg få den? Hur. Jeg har en idé. Vi lægger sådan en her. Vi skal alligevel. Så der fik den. Der er også mere derop. Men det er ligegyldigt. Iron ellers tak du. Bam. Mere iron ellers tak du. Golden carriage. Nah, det behøver jeg ikke. Nope. Det kan også godt være noget af det egentlig lander på taget. Det ved jeg ikke om det gør. Altså det er i hvert fald igennem taget. Men jeg ved ikke om det måske også kan lande på taget. Lad os lige prøve at se. Treasure. Temple treasure. Ja. Yeah, nej. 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 Okay. Yes. Custom name, halløj, custom name, mit navn er Spike Plant, hvad hedder du? Du hedder custom, det har jeg lige sagt, okay. 40 skade, hvad står der? Made with fortune, yep, den døde. Bam, interest blade. What, protection 37? Det er sgu rimelig godt, der kan protection 5 godt lige smut. Protection 37, okay, hvad er det? Chrismon material. Kan jeg gøre et eller andet? Nu har jeg Chrismon material. Yay. Ingenting. Oh. Ticket to destiny. Nej. Oh. No. What? Okay. Og så ved vi også, hvordan undermappet ser ud. Det ved jeg ikke, om er rart. Eller hvad det er. Okay. Fedt nok. Lad os lige stup sådan der. Okay. Det var lidt mærkeligt. Men ja. Vi er tilbage igen. Vi er tilbage stærkere end andre tidspunkter, hvor vi ikke var så stærke. Okay. Sådan der. Hvad er det? Er det en hjelm? Video Games Chaos Helmet. What? Hvad har den? Protection 4. Okay, jeg tror den er bedre end den her. Ja, oh, wow. Det vi får også. Vent, hvad? Aha. Så har vi lige. What? Den ser rimelig cool ud, den der. Den har jeg faktisk aldrig fået før. Jeg har prøvet at spille de her Lucky Blocks på gang, men jeg har ikke fået den her før. Sådan. Nope, okay. Oh, hvad er det? Et eller andet drik? Fortuna drink. Yay. Nom. What? Ha. Vent, hvad? Jump boost 4. Strength, climbing, haste. Så kan vi også lige, hvad hedder det nu, klatre på ting. Okay, det her lyder som en rimelig OP, en OP drik. Kan man få den i supermarkedet? Eventuelt kunne jeg lige ned og lige købe en kasse af dem. Lige en, er det en Fanta, eller hvad er det her? Kan man se, hvad det er? Nej, det er bare, ja. Dem beholder vi i hvert fald. Det kunne da være fedt, hvis de der producer lige sponsorerede mig, eller andet. De kunne lige, prøve lige den her drik, og så går jeg bare, og bare er totalt, ja, det lød sikkert mega mærkeligt på record, ikke? Men, okay. Og jeg kan climb op her. Det er så sejt, det der. Okay. Meloner. Okay, Video Games OP Melon. Jeg har som om, at
de her OP-meloner, de er måske også næsten lige så OP som den her, som den her drikting her. Hvor lang tid var det? Okay, 8 sekunder tilbage til det der, jeg ved ikke, men alt det andet. Men jeg tror, det er fint nok. Det er faktisk rigtig fedt, man har sådan et kæmpe stort, flat område her. Vi skal også ind i den der på et tidspunkt. En gun. Okay, jeg har det som om, at den springer et eller andet i luften. Yep, det gør den. Der skal de der ting der, de skal ikke holde meget længere, kan jeg mærke. Ja, det skal de da i hvert fald ikke. Nej, ikke, nej, ikke gulvet. Ikke, det var så... Vent. Hvor lande ting lande der? Hvad? Vent, ja, der er ting derop. Hvorfor er der ting der? Men, jeg forstår det ikke. Nå, jeg tror vi smutter lidt væk herfra. Det var der, hvor jeg faldt ned, tror jeg. Var det ikke? Det kan jeg ikke huske. Det tror jeg det var. Godt, vi smutter. Jeg tror faktisk den her ikke. Den husker vi ikke. Der er heller ikke så meget durability. Der er det godt, vi har den her. Hvis vi nu lige skal nakke et eller andet, der er... ja, et eller andet, der flyver eller noget. What? Det ser faktisk rimelig sejt ud. Okay, Johnny, du, jeg tror, du har misset lidt, hvordan man holder en pickaxe, eller en svær. Okay, protection 2, protection 3, ellers tak, du. Okay, er det lidt irriterende med de der partikler, vi kan jo faktisk godt. Jeg fandt ud af, at der var nogle gange, der er sådan et virkelig OP, er det sådan her? Yes, så er der ikke nogen. Der er virkelig OP, hvad hedder det, jeg ved faktisk, om det er bedre. Nej, det er den ikke. Okay, der er et virkelig OP sådan set armor, hvor det er, at du får sådan nogle, røde ringe rundt om dig hele tiden. Og så tog jeg det af i sådan en video, og så blev vi alle sammen sure, og så sagde, nej, du skal da bare tage partikler af. Og det er jo sgu da også smart, jeg tager bare partikler af. Men hvordan? Jeg fik ikke noget at... fik ikke noget at kaste. Så får du en skinke. Nej, den ville sgu ikke have en skinke. Det kan jeg også godt forstå. Det kan jeg så rigtig godt forstå, faktisk. Det ville jeg heller ikke have haft. Sådan her, en skinke. Du kunne have fået en coin. Nej, du får en skinke. Okay, the killer bunny. Du våger på at ende. Nå, hvordan kan du sige, det er en killer bunny? Den er ikke en killer bunny. Den er nune. Okay, yes, den bazooka der, den tror jeg ikke, vi tager. Ellers tak, du. En kniv. Det er en, hvad hedder det der, en karambit. Det er en karambit, eller hvad det hedder. Hvad er det? Det er en, er det en dobler? Jeg ved ikke, hvad det er. Det er i hvert fald en karambit, et eller andet. Hvad har den? Okay, what? 65.000 skade. Der kan den da godt smutte. Yes, jeg har den i Skin Factory nu. Sådan. Så skal alt... Ved hvad, har den også Silk Touch? Ja, den har åbenbart også Silk Touch. Sådan. Okay, lad os prøve at spise en af de her videogames OP Melon. Vent. Jo, den giver strength, tror jeg. Prøv lige at se. 1.10. Så spiser vi den. 1.14. Så den har fornyet min strength. Strength 1, eller hvad? Eller det kan også godt være, at det ikke er strength 1. Men det er jo fuldstændig ligegyldigt. Jeg har en 65.000 caramel. Jeg skal sgu ikke bruge noget strength. Så ved du hvad? Smut. Jeg skal ikke bruge jer. Måske ikke har brugt det her, hvis det nu er, jeg dør eller et eller andet. Fordi så kan jeg sådan... ja, så kan jeg overleve, fordi den giver mig liv og sådan noget. Men den anden har... Den gav mig ikke sådan helt så meget. Alt det andet, det havde jeg i forvejen. Hvad er det her? Er det sko? Crimson Boots. Oh, så nu har vi 4 de der gule hjerter. Det er godt. Potion. Okay, det synes jeg, at man skal kaste den på andre end mig selv. Your breakfast, lunch and dinner, all in one drink. Okay. Protein shake. Magic inhibition, tror jeg, fik. Nå, tak, tror jeg nok. Tak. Ja, eller... Okay, resistance 5, det er udødelighed. Resistance 4, der kan man lige... Der er man rigtig uovervindelig, eller rigtig sådan... rigtig god. Men resistance 5, så er man udødelig. Det er det samme word. Det er det samme som at være udødelig. Så altså, det her, det er en udødelighedspotion i tid. Det er på tid, kan man sige. Oh, space ting. Okay, der er double protection 37. Men vil vi ikke hellere have 2 gule ekstra der, og noget ekstra absorption? Eller vil vi? Jeg ved det, vi beholder den i hvert fald. Det er meget OP med protection 37. Men jeg tror lidt lige øjeblikket, der tror jeg, uanset om vi tager den på eller ej, så tror jeg, vi er rimelig stærke. Lad os lige, men hvis jeg skulle da, den der hjelm, jeg kan virkelig godt lide den. Den er her sej, fordi det er sådan en, ja, den er sej, fordi den er sådan 3D-agtig. Den buler også lidt ud, så den går ud over mit eget hoved. Og hvad er det her? Det er videogames kasse. What? Den skader meget. Der er det der, den her også godt lige kan smutte. Der har vi den her. Med mindre har den kun ét. Jeg tror, vi beholder den her. Fordi der er nogle af de her, de har kun ét endurability eller et eller andet. Og så er det rimelig ærgerligt, fordi så har vi lige pludselig kun en PX med 5 skade lige pludselig. Så jeg tror, vi bare beholder begge to. Bam. Okay, ved du hvad? Nej, den her gang, der får du ikke en skinke. Jo. I har ikke givet mig andet, nu får du sgu en skinke igen. Den kan ikke, det er det. Det er det. Det er confirmed, det er det. Det er skinken. Den kan ikke lide skinke.
der er det der, vi lige skal... Ved du her, der næste gang, der tror jeg, vi kaster en... der kaster vi sgu en Crimson Material på den. Fordi den der skinke der, det lyder... Det er ikke sådan... Ja, det er ikke lige det, den brænder for at få. Det er en skinke... Oh, hvad er det der? Det er simpelthen Video Games Chaos Apple. Har jeg lyst til at spille? Det har jeg. Det har jeg her meget. What? Hvorfor skinner mine... De der armor ting? Og hvad så? Magic Shield, det er nok det. Og så Magic Focus. Okay, ja, ja. Jo, jo. Jamen, jeg tror faktisk, at jeg er uovervindelig. Lige op. Okay, nu giver vi den sådan der. Yay, se. Så fik jeg æbler. Er det sådan nogle kawaii-æbler? Okay, hvad er det her? Okay, det er i hvert fald et æble. Lad os lige prøve at spise det. Yummy, yummy. What? Oh, vent, hvad? Kan jeg flyve? Jeg kan også flyve. Okay, det er nogle gode æbler. Den lokale æblemand, kan du lige give mig nummeret på ham? Eventuelt kan jeg da lige komme og... ja, det kan jeg da godt. Kawaii-æble, eller den der. Ved du hvad? 15 af dem her. Ved du hvad, så kan den der godt smutte. Det kan den her også. Og det kan... Og vi fik en coin. Den kaster vi i næste gang. Nej, vent. Crimson Material, det er det, man bruger. Fordi det er sindssygt. Okay, jeg ved ikke engang, hvor langt... Er det måske 4,5 minut? Jeg har også Reach. Jeg kan nå hele vejen derovre. Vent. Så. Hvor langt kan jeg egentlig nå? Okay, lad os lige prøve... Nej, sådan der. Okay, hvor langt kan jeg nå? Vent, hvad? Vent, hvor langt kan jeg... Okay, sådan der. Nej. Jeg har lige udlagt den. Prøv at se, den er busk. Get dropped, busk. Hvad er det, ham der derop? What, jeg har lige udlagt den der blok. Vent, hvad sker der? Kan jeg tage den der? Nej, det kan jeg ikke. Det kunne jeg. Vent, hvad? Boop. Boop. Og så... Boop. Jeg tror faktisk, jeg har uendelig reach. Vent, kan jeg tage en af de der bjergeblocks? Vent, lad os lige prøve at flytte over. Jeg har en idé. Vi sætter en lucky block, og så udlægger vi den lucky block. Åh, det kunne være sejt. Vi sætter en lucky block der, ikke? Og så går vi hele vejen herover. Og så udlægger vi den lucky block. Jeg kan overhovedet ikke se noget. Kan man ikke lige... Fup. Sådan der. Prøv at overveje, hvor langt væk vi er. Altså, vi er her langt væk. Hvis jeg lige vil zoome ud igen, ikke? Prøv at se. Så langt væk her er vi. Så langt væk. Lad os lige prøve at flyve længere væk. Jeg kan ikke engang tage... Så går den ud af min render distance. Ja, den er på 12. Det er også fint nok. Vi tager den lige helt ind igen, ikke? Kan jeg ikke tage den? Jeg har desværre ikke tage den. Okay, hvornår kan jeg så tage den? Kan jeg ikke tage den nu? Okay, jeg kan faktisk ikke tage den nu. Jeg kan nu. Sådan der. Der. Der kunne jeg. Lige her. Lad os lige prøve at se. Men jeg skal hen på 85, eller så får min... Ja, sådan der. What? Prøv lige at se. Den her reach, hvad er det for noget? Bum. Så åbner jeg lige en lucky block. Hvad fik jeg? Det er så dumt. Hvad fik jeg for den lucky block? Jeg fik en nederstar. Yay. Er du sindssygt? Det er lang reach. Men okay, nu har jeg altså kun i 2,5 minutter, fordi jeg brugte 2 minutter bare på at finde ud af, hvor lang reachen var. Og så nu har jeg altså ikke mere. Ja, det er selvfølgelig ærgerligt. Men vi har også fly, så det er rigtig rart. Nu skal vi bare lige holde øje med, at fly ikke lige pludselig... Hvis jeg mister fly lige der eller noget. Ja, det bliver bare rart. Okay, men ved du hvad, så gør vi sgu herop. What? Der er mere herop. Det skal også være rimelig sejt map. Pile. Flere pil. Nej, flere. Okay, ved du hvad, vi har 16 pil. Dem her, den skal vi lige være lidt bruge pil til. Ja, tak. Svær. 101 million skade. Og det her, det er langt over 1 million skade. Vi beholder den bare. Vi beholder den. Sammen med Karambit. Og de der pile, det er godt smukt. Yeah. Bazooka. Hvad er det for en bazooka? Green Jade. Woof. Okay, det er faktisk det fuldstændig samme som den anden. Den hedder bare noget. Bam. Bam. Og vent, jeg har en idé. Vi kan jo gøre sådan her. Dup. Down. Se. Den vil vi have blevet ramt af, hvis vi slår tæt på. Det gør vi ikke. Vi kan bare gøre sådan her. Dup. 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 Og. Dup. Ej, det er dumt. Ej, så falder luttet ned i hovedet på mig. Det skulle da mega smart. Vent, det skulle da mega smart. Så er det bare lige herover. Så er det bare lige. Dup. Dup. Hvad fik vi? Vent, hvor langt? Vi har kun 1 minut og 40 tilbage. Okay, hvad er de her gode? Videogames. Oh, fuld gul! Vi har fuld gul armor. Jo, tak det. Hvad hvis vi tager den af? Så er vi ikke fuld gul. Okay, det kan godt være, at den bare gav totalt meget. Okay. Der. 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 Så går vi lige hen og tjekker. Jeg ved ikke, hvad det er. Det er svært. Der synes, det er svært. 75. Okay, nej. Det var en slående stoler. Fik jeg slående til at have den på? Vent. Ja, det tror jeg en lille smule. Jeg ved ikke, jeg synes, jeg kan ane en lille smule slowness, måske. Lad os lige prøve at tage den her på. Jeg ved godt, det er dumt, ikke? Men det var herredumt. Spinning.
25 sekunder. Ja, det kan godt være, at jeg lige kommer tilbage igen lige om lidt. Jeg har lidt ondt i nakken, synes jeg faktisk lidt. Nu hvor jeg tænker over det, så havde den der jo dispel. Og dispel betyder, at jeg mister alle mine andre spells. Så det vil sige, at jeg har lige mistet alt andet. Den der sindssyge kawaii-ting. Nu har jeg ikke reach mere. Nu har jeg ikke fly mere. Men okay, det er også fint nok. Men jeg har 15 mere af dem. Så faktisk så kunne vi egentlig bare spise lidt mere nu. Som jeg også tror, vi gør. Det gør vi. Hua. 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 Bukser. Ved du hvad, det er faktisk ligegyldigt. Ultrasonic. Jeg har som om, jeg bliver meget hurtig, dem her. Hurtigere, end jeg er, eller hvad? Ja, hurtigere, end jeg er. Fordi jeg var slet ikke hurtig der. Men jeg har mere armor her. Men på den anden side, mere armor. Hvad skal jeg bruge mere armor til? Okay, Milky Bazooka. Men laver den ikke... Enten laver den ikke noget, eller også så kommer der sådan en delay lige om lidt, som bare springer hele verden i luften. Lad os lige prøve at tage på. Okay, yes, dem har vi på. De er meget bedre. En eller anden join the game. Halløj. Okay. Okay, slowness. Jump boost. Det er ikke rart. Okay, hvor er min... Jeg samlede et eller andet op her. Men jeg har dem ikke. Okay. Der er et eller andet, der er galt her. Der er et eller andet slowness. Okay, så vi har her meget slowness. Det kan vi godt... Nuke. Okay, nuke. Okay, nuke. Yes, jeg har dem om, at yes. Det skal jeg her meget ud og se, hvad der lige skete der. Lad os lige... Jeg tror lige, jeg går igennem mod et, ikke? Bare lige for at tage noget mælk. Bare for at tage noget mælk, fordi sådan her kan vi sgu ikke leve. Det er sgu ikke en god nok diæt, det her. Og hvad holder vi bare lige en mælkespand bare her, sådan, så vi ikke bare sådan, vi lige clear alt det der. Okay, jeg skal ud og tjekke. Jeg kan selvfølgelig ikke, fordi at jeg har mistet alle mine effekter igen. Sådan der. Okay, hvorfor har jeg fået slowness igen? Har jeg fået slowness igen? Nå, det har jeg måske ikke. Det ved jeg ikke. Har jeg det? Okay, lad os lige prøve at gå ud og tjekke. Er der sket noget? Eller vent, det her, det var sket. Det var mig, der gjorde det, ikke? Måske det er ung, eller nej, vent. Nej, det her, det der, eller hvad? Jeg ved det ikke. Er det måske... Vi kan også være oppe på taget. Okay, der er i hvert fald ikke sket noget heroppe. Der er... Nej. Hvorfor har jeg sådan en jump boost ting? Det er ikke rart. Måske er det de her? Ja, okay, godt. Vi tager de andre på. Hvorfor har jeg... Jeg har stadig slowness. Jeg har her meget stadig slowness. Kan den være sød og smut? Jeg tror da, fordi vi kommer til at gå forbi ham der med manden. Så får vi slowness. Så tror vi tager den her. Yes. Okay, svær. 19 skade. 19 skade. Hvad snakker du om? Bam. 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 En spade, den skal vi her meget lige tjekke ud. Jeg kan ikke engang sådan lige... Nej, så fik jeg to. Okay. Dem her kan vi godt... 30.000 skade. Normalt ikke 30.000 skade, så er det... Jeg skal fortælle det til mine venner og alle dem, jeg kender. Og så nu, så er det sådan 30.000 skade. Hvad snakker du om? Det er jo mega lidt. Okay, hvad er det her? Det er en videogame. Amazing Bazooka. Det var dumt. Okay. Yes. Nå, ja, okay. Vi lader den være, fordi at jeg kan mærke, at det lagger det. Det kommer til at lagge det hele fuldstændig ud. Vent. Ha, det var her. Der var nuke. Det var bare herover. Eller vent, nej. Eller var det der? Jo, nej. Jeg ved ikke. Vi kastede den der her. Men der føler jeg lidt allerede, der var noget. Så det er nok ikke det. What? Og der er også endnu et lag her. Men der er også endnu et lag her. Okay, der er her mange lag. Jeg tror, vi tager det her lag. Det her lag, det ser ud som et godt lag. Og ved du hvad, vi kan bare lige... Bum. Bum. Det er rimelig sejt svært, det der, tror jeg. Jeg tror også, det er rimelig grænte. Yep, det er her grænte. Hvor meget skade har det? Det er lige meget. Det er lige meget, hvor lidt skade det har. Det ser meget sejere ud end alle de andre. Okay, hvad med det her? Ser det sejt ud? Den ser også okay ud. Hvad med den her? Ja. Så er der den her. Oh, ja. Og så er der Karambit, som er grænte også. Fedt. Okay. Yes. Vi fortsætter. Bam. Ticket to death. Nu skal jeg nok kaste den i. Bare roligt. Yes. Den døde vi af før. Fordi vi faldt ud af mappet. Dem der tror jeg engang, jeg har lyst til at... Okay. Der er mange flere. Jeg tror, jeg har lavet en regel med mig selv om, at når vi får dem, så tror jeg ikke, vi åbner dem. For det bliver en lang dag. Fordi så bliver det en rigtig lang dag. Og så kan vi få endnu flere ud af dem der. Så dem tror jeg ikke, vi åbner. Dem har jeg også fået en anden gang. Dem tænkte jeg bare, ved du hvad, dem lader vi sgu lige være. Det er sgu fint nok. Så dem der tror jeg også, man kan spise faktisk. Men det behøves vi ikke. Vi har rimelig OP ting lige i øjeblikket. Space et eller andet. Lad os se på at tjekke. Infusion. Vi kan ikke engang se noget, der ændrer sig. Ikke noget af det her, ikke noget af det her, ikke noget som helst. Så har vi bare den på, vi har. Det er fint nok. Bam. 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 Hvad er det, der tordner? Okay, lucky squid. Nej, rip squid.
Det må du undskylde, Squid. Der. Oh, pil. Eller hvad? Sticks. Yes. Bam. Bam. Okay, wineæbler. Dammit. Oh, en spade. Men det var den spade, vi havde før, ikke? Det ved jeg ikke. Det er i hvert fald også en spade. Hvad hedder Temple Loot Chest? Nå, det er de der treasure ting igen, ikke? Altså ikke lavet en total skrald i dem. Der er aldrig noget godt. Der er aldrig noget godt i de der. Bam. Hvad? Get wither. Har jeg fået wither-effekten? Det kan jeg ikke rigtig mærke, hvis jeg skal være ærlig. Har jeg fået... Okay, oh, så er der den. Hvor er du henne? Døde den bare? Forsvandt den? Jeg tror, den forsvandt, fordi der er ikke det der barnet heroppe. Ellers så havde jeg... Nej, er du sindssygt, jeg var klar til bare fuldstændig nakken. Det skal ikke være det tvivl om. Den havde jeg nakket. Det kan også være, den bare så mig og bare tænkte, shit, jeg smuttede. Jeg er ude. Ses. Okay. Bam. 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 En pickaxe. Oh, en god pickaxe. Det er altid godt. Man vil gerne have en god pickaxe, vil man ikke? Oh, det vil man. Hvad er det her? Okay, den er rimelig sindssyg. Den tror jeg, vi har i stedet for. Yep. Kan jeg så også flyve med? Det kan jeg. Det kunne jeg ikke med den anden. Der var der lige sådan lidt delay, mens jeg fløj. Men det er der ikke med den her. Hvad med den her? Den ser rimelig sindssyg også. Ud. Den ser sindssyg ud også. Kan du være sød? Jeg gider ikke have dine wooden tools. Okay, det er den helt samme. Det er hermer den helt samme. Bam. Arrow. Okay, det er en prank. Yes. God prank. Bam. Oh, æbler. Big Fortune Berry. Njom. Nå, okay. De er i hvert fald grænte, kan man sige. Og endnu er de der mega sejt svær. Men hvor blev det? Åh, det her. Huh, det er sejt. Teleport, okay. Men hvad stod der? Teleport hvad? Teleport the target into the space. Altså, dræber dem? Eller nok? Åh, det skal vi da prøve. Det skal vi da her meget prøve. Teleport target into space. Det tror jeg lige, vi gør efter, det vi åbnede den her sidste. Bam. Oh nej, vi har fundet vores target. What? Okay, vi skal finde et land, der... Okay, nej, det kan vi nok ikke, fordi 200 skade. Jeg tror ikke, der er noget monster i Minecraft med over 200 liv. Så jeg er også usynlig fedt. Okay, er der et land... Oh, måske er der et land... hvis der er et land... spawn, har de en eller anden custom? Det har de desværre ikke. De har ikke nogen custom bosser. Ellers så kunne vi godt lige have nakket en af dem. Okay, ja, men jeg tror faktisk, at det bliver alt for den her video. Oh, så stoppede vores usynlige lyd. Det var som om, den vidste, at vi skulle lave outro. Nå, i hvert fald så håber jeg, at I nød den her video. Hvis I gjorde, må I da meget gerne smide et like. Hvis I ikke allerede har subscribet, må I også meget gerne gøre det. Fordi at lige i øjeblikket, så har vi sådan en lidt en graf ting med, at ja, der er rigtig mange, der er sådan 70%, der ikke har subscribet, og 30%, der har subscribet, som ser mine videoer. Så hvis du er en af dem, der ikke har subscribet, men ser mine videoer, så gå der lige ned og subscribe, fordi at vi vil gerne have den graf rigtig højt op, til at det faktisk er alle, der bare har subscribet til min kanal. Det kunne være rigtig fedt. Men i hvert fald, så er der ikke noget at sige, end at jeg håber, I nyder jeres dag. Der er ikke noget at sige. Det har jeg sagt mange gange. Ja, i hvert fald, ej.